Jeg synes, at frihed er det godt. Det er en god, Ja. For eksempel, vi vil have en uddannelse. Det er en stor frihed. Altså, det er en stor opgave, altså en stor ting til os. Vi skal selvfølgelig, lade det frihed, ikke? Vi har også vores børn. Også, altså, hvis vi bliver presset, selvfølgelig vores børn skal også blive presset. Så det bliver det videre og videre. Men frihed, det er altid gode ting. Frihed, man bliver enige om, man bliver glad, altså alt muligt. Iran, som jeg kommer fra, jeg kan ikke gå alene udenfor. Måske nu, der bliver lidt moderne, Ja, lidt mere. fordi der bliver friland. Kvinder går på arbejde og arbejder i butik, men dengang som i 99, som jeg kommer i den her år, så jeg må ikke gå alene udenfor, eller gå i byen, eller gå arbejde på butikker eller fabrikker. Det er lidt svært. Man skal have til sin storsøster eller bror, man skal... Men nu der bliver lidt moderne. Da I kom til Danmark, Ja. følte I jer så lige med danskerne? Nej. Men selvfølgelig, når man er lige kommet fra et nye sted, ikke? Så vil det blive meget anderledes. Ja. Man skal kende hinanden, man skal kende altså ting og sprog og alt muligt. Det tager lidt tid. Da jeg kom til Danmark, jeg var lidt lukket, fordi man kan ikke kende sprog. Ja, og vi har traditioner. Lidt, ikke de som danskere, vi nej. som- De er meget forskellige for kvinderne, specielt kvinderne. Nu jeg bor her i Danmark, okay? Hvis jeg har store problemer med min mand, jeg kan ikke beslutte mig til skilt, fordi det er meget forbudt i mit hjemland. Og jeg tænker altid på mine traditioner og på min kultur og min familie i mit hjemland. Ikke her. Men de kvinderne i Danmark, de bestemmer, og jeg beslutter mig til skilt. Fordi det er meget forskelligt. Ja. Hvis jeg bor i en familie, de store bror eller far, de bestemmer. Ja. Fordi det er tradition. Men herinde, man har det der menneskeret. Altså, du har ret til, at du bestemmer det. Det er en stor frihed for os. Ja, det er mere plads, og der er mere, vi kan godt gøre her i Danmark, som vi kan ikke gøre i vores land. Ja. Når vi er på kontakt, så de kan man bestemme. Ja. Måske nogle gange jeg siger, jeg har ikke lyst til den her arbejde. De siger, du skal. Når du gør ikke, så du får ikke penge. Det er nogle gange, at vi har ikke frihed. Hvis det sker et eller andet med det der kommune eller sådan, ikke? Så man har ikke ret til at bestemme sådan noget. Jeg har haft noget sag, men jeg vil ikke sige det. Men jeg synes altså, man bestemmer ikke. Så min mand, han har ikke opholdstilladelse, så de har sendt ham tilbage til Irak. Fordi han må ikke få opholdstilladelse. Så de er bestemt. Vi kan ikke gøre noget. Når de siger, du skal gå tilbage, så de presser os, og man kan ikke gøre noget. Når de siger, du skal tilbage, så... Ura,